Her i denne videovejledning, der kommer det til at handle om YouTube og om hvordan man kan koble en YouTube-konto til sin Google-konto, sådan at når man er logget ind på Google, så har man automatisk adgang til sin YouTube-konto og til ens kanal der, og man har adgang til at uploade videoer og for eksempel embedde dem på sit Google websted. Jeg går ud fra i den her videovejledning, at du er logget ind på din Google-konto. Så går du til YouTube, www.youtube.com, og klikker opret konto. Så er det sådan, at for at man kan blive tilmeldt, så bliver YouTube nødt til at logge en af sin Google-konto, så man klikker bare tilmeld mig her. Og så udfylder man den her boks med brugernavn, fødselsdato, køn, og til sidst klikker man jeg accepterer. Så skal man lige være opmærksom på, at for at få lavet den her kobling mellem ens Google-konto og YouTube-kontoen, så skal man lige udfylde feltet herover. Så det gør jeg lige. Sådan, og klikker login. Og nu har jeg automatisk adgang til min YouTube-konto. Jeg kan lige vise, hvordan at det her det virker. Jeg lukker lige Internet Explorer og genstarter Internet Explorer igen. Så logger jeg ind på min Google-konto. Sådan. Og så prøver jeg lige at gå over på YouTube en gang. Sådan. Og det eneste jeg skal gøre nu, det er at klikke log ind. Og så er jeg automatisk inde på YouTube, jeg er logget på her, og har adgang til min kanal og mine videoer og så videre.